Hvad så alle sammen, velkommen til den her video. I dag, I kan nok se, der er noget anderledes, jeg har sådan en mundbind på her, og det er fordi, at jeg... ja, det ved jeg egentlig ikke, hvordan man skal sige. Jeg har været lidt syg i en periode, jeg har haft noget med maven og sådan. Og Nana er lige her. Og jeg siger bare, rip Magnus, hvis han har corona. De snakkede noget om min mor og lægen om, at hun gerne, fordi jeg har haft sådan noget... Jeg er lige blevet testet for corona i dag. Og jeg får selvfølgelig svar om 73 timer / 72 timer, om jeg er positiv. Men på grund af det her med min mave, jeg har haft noget med maven, sådan at jeg har ikke spist særlig meget. Jeg har siddet her og kigget på en muffin i sådan 5 minutter, og jeg har ikke haft lyst til den. Jeg plejer ellers altid at have lyst til go fit. Prøv at se sådan den her muffin. Look. Ej, for helvede, hvorfor gider den ikke? Der er ikke blevet spist noget af den. Den her muffin, ikke? Og så fik jeg mig til hver dag. Nu? Nah, I don't want this. Nu er det bare sådan... Ja. Yeah. Så i hvert fald, jeg kommer nok muligvis ikke til at lægge noget op i noget tid, fordi at der kommer til at ske noget, måske noget rimelig trist. Jeg har haft noget med maven, som jeg sagde før, i noget tid. Og det, vi har ikke fundet ud af, hvad det kunne være. Ej, hvorfor lyser det så dårligt? Det var bedre. Det var bedre. Så derfor så, på grund af det her med maven, det er sådan noget, vi ved ikke, hvad det er, og ikke, lidt spoiler alert til jer, der er ikke sådan der er meget sart, det er ikke for sart sjæl, den her video. Så spoiler warning, gå ud, hvis I ikke kan lide at tale om lort og sådan noget, og sygdom og alt sådan noget der, corona, så skal I gå ud af den her video. Men i går, der er sådan der, jeg har været i sådan en periode, hvor jeg har haft sådan ondt i maven, og så var der en periode, hvor jeg sådan der havde blod i min afføring, som jo ikke er normalt. Og så her i går, da vi havde været med til lægen og fået sådan noget der, som slet ikke var det, vi faktisk skulle have, lægen gav os noget helt forkert. Så var vi hjemme, og så lå jeg i min seng om aftenen og så noget YouTube, som jeg altid gør, når jeg skal til at sove. Og så kunne jeg mærke, at jeg skulle skide, og så havde jeg tyndskid, og det var sådan virkelig ekstremt, og det er jo heller ikke normalt, jo. Sådan der lige ud af ingenting. Og nej, det var ikke kulde, for jeg pakker mig altid godt ind, når jeg er udenfor. Så derfor så min mor og lægen snakker om muligvis, om jeg kunne have corona, og det er jo så derfor i dag, at jeg har været på Bispebjerg Hospital og blevet testet for, om jeg har corona. Jeg har fået sådan en test, hvor jeg fik sådan en pind ned gennem halsen-agtigt. Og så får jeg så svar om 73-72 timer, det er, om jeg er positiv eller negativ i, om jeg har corona. Da min mor snakkede med lægen, så sagde hun, at hun ville ikke udelukke, at jeg ikke havde corona, fordi det er jo så nyt, så der kan jo sagtens have udviklet sig, og der kan jo komme nye symptomer. Men nu skal vi ud på... Hvad fanden var det? 2 sekunder. Jeg tror, det var Hvidovre Hospital eller sådan noget. Herlev Hospital. Hvor jeg bliver sat ud på børne- og ungdomsafdelingen. Og så muligvis, jeg skal testes. Og jeg fucking hader det, fordi jeg skal stikkes. Jeg blev stukket her i fingeren forleden dag. Jeg har et billede af det, sådan, hvor jeg lige blev stukket. Var sådan en plaster på, og I kan lige se det, der kommer op her. I kan lige se det her. Sådan virkelig dope shit. Og det synes jeg, sådan, det var meget skræmmende i sig selv. Så sådan der, ja. Så ja, derfor så skal jeg så muligvis op og stikkes i dag, og der har jeg er faktisk, grund til at blive bange for det i går, eller ikke sådan bange, men jeg prøver mig ikke om at blive stikket, jeg synes det er mega nederen. Men det jeg tror også, det er fordi jeg har forberedt mig på, at jeg nok skal stikke sådan en hel del, eller det skal jeg, det kan ikke udelukkes, fordi de skal jo tjekke, om der er noget galt med mig, så skal de have en masse blodprøver, og bla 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 bla. Kommer til at tage en evighed. Men jeg er faktisk også blevet, sat i karantæne. Jeg må ikke komme i skole i 3 døgn, plus minus, nu hvor jeg måske også, altså der er rigtig stor chance, jeg tror der er sådan 70% chance for, at jeg nok bliver indlægget, fucking dumt dansk sprog, jeg er virkelig dårlig til dansk, det er sådan helt vildt, jeg er bedre til engelsk. Jeg bliver nok indlagt, jeg tror der er 70% chance for, at jeg bliver indlagt. Og det bliver nok, hvis det bliver minimum, så bliver det nok kun en dag for at se, de tager prøver på mig, og måske flere dage. Så det er nok en, jeg ved det ikke igen, altså jeg sidder kun og kommer med altså, idéer, det lyder meget mærkeligt, fordi det er ikke sådan idéer, som sådan, åh, det er en god idé.
Men sådan der, det, jeg kommer kun med sådan der tanker om, hvad det, hvordan det kan foregå og sådan noget. Men jeg tror, det kommer til at være i en uges tid, jeg ikke kommer ud eller sådan noget. Ja, måske længere, hvis jeg også igen, hvis jeg bliver tilkast, konstateret positiv for corona, så bliver jeg så i sendt i karantæne i maksimum 14 dage, plus minus. Så, men lige nu sidder vi bare og venter her hjemme i min lejlighed. Jeg har lige pakket nogle ting til, når det er min oplader og sådan noget, noget tøj til, når det er, jeg skal på hospitalet, fordi hvis vi nu bliver indlagt i dag, så så skal vi ikke køre frem og tilbage. Mine forældre bliver det jo så nok, for jeg må jo ikke gå nogen steder hen. Er de fri for sådan køre frem og tilbage og hente mine ting. Det bliver så nok kun sådan diverse ting, som med tøj og sådan noget, de kommer til at kunne hente eller mad. Men så min far kommer her om lidt og henter os. Og så tager vi så ud på, hvad fanden var det? Det var Herlev Hospital, ikke? Jo, børne- og ungdomsafdeling. Og her kommer der lige lidt. Sådan Anna kom lige og sagde, hun skulle noget. Hun ville sige noget. Husk, når den her video er færdig, så står der subscribe og like til og den her video. Tak, jeg må ikke røre dig, men så gør jeg sådan her, og så ligner jeg bare der. Se, hvordan fanden. Hvor fanden er du henne på den lidt her? Lidt ned. Guk, guk, guk. Sådan der. husk det. Ja, husk det. Tak, Nana. Gå ind og subscribe til Nana også. Hun hedder Nana Gamle Jørgensen. Selvom jeg nok bliver indlagt, så skal I stadig gå ind og se Nannas video. Og det er ikke ulovligt, bare lige så I ved det. Men så i hvert fald. Min far kommer her og henter mig om 20 minutter. Og så skal jeg ud og have taget nogle prøver og sådan noget. Og der kommer, jeg filmer mere, når det er, vi er blevet hentet af min far. Så og senere. Så det bliver sådan en vlog i dag, at det er en corona-vlog, kalder jeg den, eller sådan noget der. Ja. Men samtidig er det ikke corona, det her. Det er nok mere bare sådan, at jeg skal finde ud af, om der er noget galt med mig, om jeg skal indlægges eller et eller andet. Så. Men I kommer til at høre mere om det senere. Så vi ses om noget tid. Bye bye. Vi ses om lidt senere. Okay, så alle sammen, vi er lige nu ude på Herlev børne- og ungdomsafdelingen. I kan se her. Vi er nede i P-kælderen. Der kommer Nana igen. Hold lige lade afstand, Nana. Sådan der. Så vi står herude nu. Mine forældre står derovre. Hvor fanden er de henne? Hva? Man kan ikke se dem på. Nå, de er herovre. Bag i, Nana. Så nu står vi sådan og venter lidt på, at vi kan komme ind og blive taget imod. Så jeg holder jer opdateret, når der sker mere. Vi ses senere. Okay, så alle sammen, status lige nu er, at vi sidder inde på sådan en stue her, en isoleret stue, vi må ikke gå ud lige nu, der har lige været en læge eller doktor, ja, sygeplejerske, og at tage nogle prøver af mig, sådan veje mig og sådan måle min højde og sådan lidt, og nu skal hun så ud og snakke med, hvad var det, lægen eller doktoren? Lægen. Ja, lægen, jeg er sådan lidt forvirret i dag, om hvad der så skal ske. Så lige nu sidder mig og min far bare her, far er lige her. Hello daddy. Og han har også sådan mundbind på. Det er det, der er meget frød ved det. Du får sådan en gratis mundbind her. Så er du fri for at gå ned og ribe hele baghavet for dem og sådan noget. Og det der kæmpe udbrud af det sådan i starten. Hvor det bare var reddet væk for alle hylder. Så men nu sidder vi bare lige her og chiller lidt ukendt hvor lang tid. Og så så får I mere at høre senere. Så. Okay gutter, så kort status er, at sygeplejersken kom ind lige før, eller det er faktisk sådan nok en halv time siden nu, og spurgte mig ind til omkring sådan der, hvordan jeg havde det med at blive stukket og sådan noget der, fordi at lægen gerne ville have taget nogle prøver af mig. Så derfor så har jeg fået sådan noget her på, at det er sådan noget der, hvad fanden er det, der hedder? Hvad er det, der hedder, far? Bedøvelseskrem. Ja, bedøvelseskrem. Det er meget special. Det ligner sådan lidt mayonnaise-agtigt. Jeg var lige ved at være min kop, og så har jeg det også her, til hvis det nu er, at det eller andet gik galt på den ene arm eller sådan noget. Men det bliver ved med sådan at løbe rundt. Min arm begynder også at blive lidt rød rundt om, hvis I kan se det her. Og sådan lige her, det. Ej, kommer lyset ind i sådan der. Så vi så basically bare lige her, mig og far. Sådan lige her, hvor fanden er han? Der er du, far. Og så ser jeg lidt fjernsyn, vi fandt ud af, der var fjernsyn på. Hvordan har du det med at være i lukket rum, far? Lige der er fjernsynet. Han kan godt lide lukket rum. Han kan godt lide lukket rum.
Men det kan også blive lidt irriterende, at du bare sidder i et rum og sådan laver ingenting. Sådan lidt klasselokaleagtigt. Vi sidder i karantæne. Ja, vi er faktisk i karantæne. Vi er blevet, altså min far er faktisk den eneste af os to, der faktisk må gå ud, hvis han har lyst. Men så skal han gardes ud. Han må ikke gå alene ud. Han skal sige, hvis han går ud. Sådan rigtig børnehaveagtigt. Hvis du efterlader skolens område, så kommer der en pædagog, så tager dig i hånden. Så lige nu har vi siddet her i på 45 minutter, en halv time eller sådan noget. Vi er faktisk lidt i tvivl om, hvornår det var, at lægen kom og sådan varme og sådan noget der. Ja, jo. Og gav mig det her på. Lidt i tvivl. Jeg kan ikke helt huske, hvornår hun kommer ind. Jeg tror, der er et kvarter tilbage. Ja, nok det omkring. Så I bliver... hvad fanden er det nu, det hedder? Ej, nu har jeg glemt, hvad jeg skulle sige. Så I bliver opdateret, når det er, der kommer til at ske noget mere sådan interessant. Selvom det her, det er jo meget interessant, sådan der, men I kommer til at høre mere om det, når det er, der sådan sker noget mere. Så vi ses lidt senere. Okay, så altså status er lige nu, at jeg er kommet hjem. Price, jeg blev ikke indlagt. Ej, sådan der, lyser meget bedre nu. Men i hvert fald, jeg blev ikke indlagt. Jeg fik at vide, at jeg skulle, jeg fik taget en blodtest, som jeg lige kan vise jer her nu. Jeg blev stukket i armen, som I lige kan se her om lidt. Som I kan se sådan lige her. Der er sådan en lille dut. Lige. Og det er her, jeg blev stukket i armen. Og det kan faktisk rimelig under, at jeg bøjer armen sådan her. Jeg kan ikke gøre det særlig langt. Selvom jeg blev bedøvet med sådan noget... creme, og det er noget lykkecreme. Men herover der er min arm stadig bedøvet, fordi lægen... Næsten stadig. Jeg kan faktisk godt mærke det nu mere, jeg prikker, men det er stadig lidt bedøvet. Jeg må hellere lige til det her oven her. Det var fordi, jeg sad sådan på YouTube, så jeg gider ikke have det på, når jeg er sådan alene. Men jeg fik at vide, at jeg sådan der skulle tage nogle prøver. Eller de skulle tage nogle prøver af min pupu. My shit. Ved hjælp af sådan en spand, jeg skal skide ned i. Og så skal de sådan tage en lille... igen, jeg sagde fra starten af den video, det er ikke for særligt sjældent. Så jeg er der ikke lige at tale om lort. Selvom det er nok det mest naturlige i verden. Det må jeg bare lige leve med. Eller gå ud af videoen. Men stadigvæk husk at like. Og subscribe. Men i hvert fald, jeg skal have sådan... jeg har sådan fået sådan en spand, jeg skal sætte på. Og så skal jeg lave en lort. Wow! Og så skal, er der sådan der en lille skovlagtig, jeg skal grave noget af lorten op med. Altså det der svarer til en ske. Det er ikke en ske, jeg gør det med at rulle roligt. Det var rigtig ulækkert. Og så skal jeg tage det ned i sådan en glas. Sådan der kolbeagtig. Eller ikke en kolbe, det er sådan der fucking dem der man har i sådan en fysik- og kemilokaleagtig. Og så skal jeg så aflevere det til lægen. Og så prøver de så at se, om de kan finde nogle symptomer på, hvad fanden der gør med mave. Fordi at den gør rigtig ondt. Og det er helt af helvede til. Men altså, jeg er kommet hjem, og jeg har også været ude til sådan noget corona noget, hvor jeg skulle testes for corona. Jeg har ikke fået svar endnu, fordi når jeg filmer den her video, der er det samme dag, som jeg har været på hospitalet og alt det der. Og jeg sad der i 4,5 fucking time, eller også var det 4,5 eller 5,5. Så ja, det var rimelig lang tid. Men med godt selskab, så keder man sig jo aldrig. Jeg havde min far, min søster og min mor med. Min far var så den eneste, der fik lov til at komme ind, fordi... eller noget sådan der, man måtte ikke være for mange derinde, for det var sådan en isolationsstue, vi kom ind på, så... Men i hvert fald, nu hvor der ikke sker mere, end jeg bare sidder herhjemme og chiller. Jeg må faktisk ikke forlade mit rum uden... jeg føler mig godt forladt mit rum, ikke hvis jeg skal skide eller et eller andet, eller have mad. Men så, jeg må ikke forlade mit rum her. Jeg var faktisk tvunget til at være på det her rum i sådan... ja, 3 dage maksimum. Det er i hvert fald det, der skal være kommet svar for lægen af. Ej, og hvorfor er jeg sådan en sådan der? Men derfor så vil jeg runde videoen af nu, fordi det har været en rimelig lang dag. Jeg stod sådan rimelig... blev væk rimelig tidligere end mor faktisk, så... så jeg vil bare lægge og se noget YouTube og spille noget Nintendo. Og så må vi jo se, hvad tiden bringer. Bliver jeg indlagt? Dør jeg? Det håber jeg selvfølgelig ikke, vel? Men det er der ikke nogen, der ved.
Så men nu vil jeg bare lige sige tak fordi I så med i den her vlog. Og så ses vi i den næste video. Vi ses.